What up, alle sammen? Så er vi sgu i gang igen. Der skal skrues noget mere. Vi skal jo have den her 14 gjort færdig, så vi kan få noget at trille lidt, så længe vejret er godt, som det ser ud til at blive ved med at være i et godt stykke tid nu. Altså, det er jo perfekt. Så det er bare med om at blive færdig med den. Så nok også se, om jeg kan tage mig sammen til at lave lidt på R32'eren. På Skylinen på drifteren. Den skal lige have lavet lidt småting. Men sidste video, vi skulle få lagt en motor i igen. Så det er jo rigtig fint. Jeg har lige off-camera lavet lidt småting. Monteret lidt ledningsnet. Lavet lidt. Den får jeg faktisk til at se, hvordan oliefilter ting der noget kommer til at sidde. Nu ved jeg, hvordan jeg gør for at sætte den. Jeg har sat andre ledninger sådan lidt på. Jeg skal lige finde ud af noget med strømmen til det, der starter generator, for den havde jeg sgu lige glemt, da jeg lavede hovedledningen om bag til. Så jeg skal lige lave lidt for forskellige andre små ting. Og der skulle også gerne rokke nogle nye dele op til lidt brændstofsystem og lidt olierør, olieslanger, slurrør. Og også arbejde lidt med at lave den her til, sådan varmeafskærmning. Og jeg har rykket lidt rundt på, jeg har fået monteret busoliden og rykket igniter chipsættet en lille smule væk fra varmen. Og der kommer selvfølgelig til at være den her afskærmning til at hjælpe på det. Så ja, så vi arbejder jo stille og roligt fremad mod at kunne få den her ud at køre. Der er også kommet lidt olie og noget filterværk og noget indkøringsolie til den. Ja. Så det er jo faktisk mere eller mindre, hvad kan man sige, vi skal skrue, og vi skal skrue, så vi kan blive færdige. Der skal, som mine kammerater i Jylland siger, der skal makkes, for at vi kan få den her ud at køre. Der skal makkes. Det er sådan en lille ting, man altid, når vi er ude at køre drift, og hvis der er nok går stykker, der skal makkes. Vi makker. Eller det er makker eller mækker eller sådan noget, men det der bliver kaldt, når der skal skrues noget i pitten. Og så går klokken 2 om natten og skruer i en bil, så er det det. Så, men det er vel bare stille og roligt at komme til den. Komme i gang med det. Og så kommer der lidt klip ind, hvor vi viser lidt nye stumper. Der kommer klip ind, hvor vi roder med det forskellige. Og ja, you all know the deal. Så det er jo bare at komme i gang. Så let's get to it. Så kofanger monteret lidt bedre. Jeg har lavet herinde. Nogle alubeslag med rivnuts i, som bliver bondet fast til, eller bliver limet fast til skærmene. Så i stedet for at jeg har en bold og en møntræk på bagsiden, jeg skal holde, så kan man faktisk pille forkofangerne af sådan forholdsvis nemt, så skal man bare op og tage bolden indenfra, så det er ret sagt nedefra. Så kan man pille forkofangerne af. Det kommer til at gøre det meget nemmere i fremtiden, når forkofangeren skal af på. At det kommer til at være 8 bolde, så har du kofangeren af, i stedet for at du skal ind med armen og holde på alt muligt. Så det tror jeg bliver meget bedre sat op, plus at du sandwicher ligesom imellem glasfiberen. Så du har ikke en mødtræk på bagsiden, så hvis du rammer noget, så river den mødtrækken ud igennem glasfiberen. Du har sådan en helt overflade, alu-overflade hernede under, som den simpelthen skal rive ud igennem kofangeren for at rive, eller ud igennem forskærmen for at rive kofangeren af. Så jeg tror, det er en bedre måde at have det hele monteret på. Og det samme har jeg gjort i den anden side. Der sidder også et alubeslag herinde. Så er jeg så lige det 7 cm, om jeg skal lave det, så det er med møtræk, så der sidder en gevinststang og så en møtræk, eller hvad jeg skal. Det er jeg ikke sådan stille roligt. Det bliver nok med møtræk, så tror jeg nemmere som til at fange. Nu må vi se. Der er stadig lidt tilpasning af arbejde her, jeg lige mangler at lave. Med plads. Den her har desværre fået en bue, da jeg skulle have motoren i, som jeg ikke har set. Dammit. Nå, ellers må det være, det må jeg rette sig med ellers også. Men ja, der skal livs mere af idéer. Så det kan. Og et andet trick for at måske få forkofangeren til at få sin form lidt bedre, det er, at man bruger varme. Glasfiber, det har det nemlig med at kunne arbejde meget nemt. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig ligesom at spænde kofangeren op til der rørhallen.
tager og varmer hjørnerne op. Selvfølgelig ikke for meget, sådan så du kommer til at ødelægge noget, men bare lige sådan, så at det strip warp det fuldstændig glasfiberen. Det er bare lige sådan, så det kan give sig. Så der skulle komme lidt del ind til bilen. Nu når vi jo så godt kunne lide at bruge Nuke-del på R32'eren, da jeg byggede den, og jeg sponsorerede lidt af dem, så tænker jeg, så er det kun færre at smide nogle stumper fra den på S14'eren. Det laver sgu nogle meget lækre ting. Så lad os få stykket ned i kassen her, for nu af og se, hvad der er dukket op til S14'eren. Masse bum, stickers fra dem, en keychain, og der var også noget slik i, men der har sgu åbnet op og spist. Så det er der ikke med. Bum. Derovre. Mere af det. Der er sgu bare masse af en ting, så vi kan lave det her system, brændstofsystem om, og olieslangerne. Så vi har nogle normale ANC fittings. Til catch-tank-systemet. Jeg tror faktisk, jeg så sætter bord op, fordi jeg løber mere og mere tør for bordplads på arbejdsbordet. Ja. Jeg burde måske bruge lidt mere op på det hele, end hvad jeg har gjort. Men nej. Så det er det. Hør på. Vi har AN fillings, ANC til koldt, catch-tank-systemet. Så er der nogle flere AN, den her gang i PTFE fittings til at rykke oliefilterkonsollen med og lave nye olieslanger med. Fordi de gamle, synes jeg, de var fuldstændig begyndt at gå op i deres mesh og så mærkeligt ud. Har jeg den har jeg herovre. Som I kan se, det her ser sgu lidt sjovt ud, synes jeg. Og var ikke noget just jeg var fan af. Så derfor bliver det skiftet. Så derfor har jeg købt nye til det. Også Nuke det hele selvfølgelig. Og de laver altså, se, når man får fitting, får altså lige sådan en fin pose, og det er altså nogle ret lækre fitting, hvis jeg selv skal sige det. Så har vi selvfølgelig til brændstof. Det laver vi AN6 størrelse. Det andet er AN10. På racer er brændstofsystemet AN8 system. Det er fordi det er lavet til at kunne lave, jeg mener på AN8 tror du kan køre, vi kører 725 heste nu, og det leverer fint brændstof til omkring 1000, jeg tror, at det her kan vi nok levere omkring 600 på, ikke? Så det er mere end rigeligt. Så har vi fin pose med AN-slang i. Det her er noget PTFE AN10'er fra Nuke igen selvfølgelig. Så har vi en lille smule AN10 til catch-tank-systemet. Der er kun for centimeter. Det tror jeg skulle desværre nok ender ud i at blive for lidt. Så det kan sgu godt være, at man bestemmer noget mere, men må tage det. En anden ting, der er fed med Nuke,
De sender sådan nogle krømpeflex af nogle ting med, hvor der simpelthen bare står fuld, hvor der står lidt på, så man sætter på kablen på rørene. Det gør det ser lidt mere high-end ud, hvis jeg selv skal sige det. Så igen til sidst, så har vi AN6 til brændstofsystemet. Det var AN-værket. Og det vil sige, altså, de fører til her, de fører til der, og de hører til det her. Bum. Så kommer vi til alle de nye andre dele, der skulle også komme fra dem. Der og så er den. Kom gulvet. Der er simpelthen også en cashcan, så vi kan få fanget dampe inden for motoren af i en beholder. Det er simpelthen krumtopsudluftningen. På mere, hvad skal vi sige, nye biler, og der vil du nok hive det ind igen i, jeg mener standard på de der SR20, så hiver de det ind i indsugningsmanifolden og ind i luftfilteret rør til turbo, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men jeg prøver at dampe ned i en beholder. Samme princip som jeg har på raceren. Og raceren skal faktisk en til på her til vinter hos sygesynet. Så der er købt sådan en her. Fin Nuuk-beholder. Med det her er laserindgraveret i. Super lækker. Altså. Og jeg er stor fan af det her matsort. Det tror jeg vist passer rigtig godt til det andet stil, vi ligesom har i S14'eren. Ja, som sagt, det tror jeg faktisk er fint. Nuuk Performance. Så det er kasseanken til den. Og hvis jeg vil og vælge at sige at recirkulere dampen, så kan jeg lave en sætte fitting på herop og sætte det over til indsugningsrør. Det var en mulighed, men jeg tror jeg prøver at lade være med det. Så det er en kassetank. Så har vi nogle flere ting til brændstofsystemet. Fordi vi laver hele systemet om, laver hele brændstofsystemet om op i motorrummet, der dyser fuel rail og det hele, så fjerner jeg også, fordi jeg laver til AN, så fjerner jeg også det originale brændstoffilter. Og i stedet for at proppe sådan den stil på igen, så tænker vi, som jeg snakker om i den sidste video, jeg kunne være sjovt at lave den etanol klar, så jeg kunne smide etanol på, hvis jeg var i Sverige, eller når jeg havde noget med hjem, for når vi har været i Sverige, og det ikke er blevet brugt på raceren. Så jeg har valgt at købe et Nuuk Performance Full Flow. Det her er så der Slimline brændstoffilter. Det her er et 10 micron filter. Man kan få 110 microns. 10 microns bruger man efter pumpe op til dyser, og 100 microns vil du bruge inden pumpe. Og her der er et rustfrit stålelement i, som kan tåle etanol og metanol. Og så kan man prøve forskellige finish i hænderne. Og det er serviceable, og du kan skifte indladningen. Igen, som jeg har på raceren, der har jeg bare et større filter i den. Men igen, super lækker. Har lige prøvet at bestille det til en kammerat i Jylland også. Han har fået det samme på min anbefaling. Eller fordi jeg synes, det er second to none kvalitet. Og så støtter vi skandinavisk. Det er selvfølgelig også meget sjovt. Så det er der på. Så den sidste del. Vi har her. Når du nu har alt det brændstofsystem der, du skal jo kunne regulere trykket på en måde. Og normalt, der sidder der en regulator på den originale fuel rail. Men det vil jeg skifte det ud. Så kunne jeg gå til at lave en proppe en adapter på, så køre den originale regulator på. Men jeg valgte simpelthen at gå vejen the known true way med en justerbar regulator. Igen, ligesom jeg har på raceren, og det har jo virket upåklageligt i et stykke tid nu. Det her det er så en lidt mindre enhed, det er en AN6 enhed, det er en AN8 enhed, der sidder på raceren. Skulle jeg mene? Ja, det er det. Det er samme størrelse, den er samme størrelse som slanger. Det er AN8. Så lidt større den her. Det er en AN6, så den fylder lidt mindre, og det var meningen. Men igen, ifølge Nuuk skulle være god til omkring 700 heste og 600 liter i timen, tror jeg der.
Så det kan jeg se, det står her faktisk. Kassen. Ja. 600 liter time. Så det burde være med en rigelig. Igen. Det ser super flot ud. Altså det er også en af salvepunkterne på dem, der de er clean i deres design. Det vil jeg sige. Så det var det. Det var simpelthen lidt flere nye varer til bilen. Ja. Der er ikke kommet flere varer end det. Der er nogle flere ting på vej, men der var noget lead time på. Så den venter jeg på. Kommer. Så det bliver rigtig spændende. Det er jo så det næste. Det kommer ind. Der er masser af ting, der skal rådes med. Ja, man kan sige, at vi kan jo tage, vi kan jo lige for sjovt måske tage og sammenligne. For eksempel, den bremseregler til 14'eren. Jo, de poppede ikke. Til R32'ernes. Og se her. Man kan godt se, at der er en lille smule størrelsesforskel. Men det er faktisk ikke fordi, det er det store. Det er nok slået mere bunden dernede. Der er lidt forskel på. De er så meget fede. Det er lidt samme stil kastetank også. Den her er bare større. Det her, det er så langere. Det er det, jeg snakker om med deres, klumpebånd. Ja, den er også bladret, den bil. Den er 32. Som vi snart skal til at bestille nogle dæk til, faktisk. Og jeg skal skifte olie, og jeg skal skifte forsleje foran på den. Eller julenavn foran. Og så skal den spores. Så lille der slag. Godt, så må jeg også. Lad mig. Ja, jeg skal også finde ud af, hvor fanden jeg skal sætte den her regulator hen. Ja. Det var bare at komme i gang med at montere de her lækre stumper. Lad os gøre det. Vi er i fuld sving. Jeg er i fuld sving med at montere alle tingene. Bremsetøjsregulatoren er monteret hernede. Og filter også har fået en lokation. Jeg mangler lige et beslag til den. Dernede. Så først jeg ruller lige ned. Så skal vi i gang med at skære lidt flere af endslangen. Så har mærket op, hvor det er, jeg synes, det skal skære hen. Så slut. Så den er skåret. Så er du på med en fitting. Jeg viste jo tidligere i en anden video, at jeg brugte en fin holder til at holde det her med. Den er bare død nu, desværre. Så det må bare være skruetvingen, og så må det blive så pænt, som det bliver. Med kravene på. Se her. Kravene på der. Så fordi det er en PTFE slange, de har simpelthen et PTFE sleeve indeni, som skal sige, det er sådan et rør, PTFE rør, der løber indeni, og så har de stålemæring og nylon udover. Så det der simpelthen kommer på for at lave sin tændningskrav, det er, at du sætter den her ring på, skubber man ned over rør, skal sige, PTFE rør. Og det kan godt være sådan lidt noget hø at lave. Så tager man lige giver lidt et par dask. Og så sidder den simpelthen inde i. Så har kraven op over. Sådan der. Og så tager man sin fælling. Og så drejer man lige af igen. Så tager man sin fitting, hvor sin bagende er skruet af, og sætter fast i skruetvingen, eller i sin klør, hvis det er det, hvis man har den. Lige giver lidt smørelse på den en gang. Det er nemmere at kunne få det sammen. Og så skubber man det nedover, simpelthen. Og det går bare så let. Bum! Og så skal det faktisk bare spænde sammen. En af, ulemperne ved PTFE-slangen, det er, at
de er lidt mere, skal man sige, de er lidt mere hårde, faste. Så du kan ikke bukke det, føre det lige så nemt, som du kan med andet. Men tænker, så kan det holde til mere. Og holde til etanol. Så lidt samlet. Så er det simpelthen passer. Ja, så bliver der lavet lidt noget nyt kabelværk. Meningen var, at vi ville have brugt de originale kabler til starter og generator. Jeg kunne bare ikke få nogen god måde for det til at sidde sammen med det, jeg havde lavet. Med 2 kabler, så jeg valgte at lave et nyt kabel. Der går fra starter til generator og generator op til samlingspunktet på sikringsboksen. Så det vi skal i gang med nu. Jeg har lidt af tingene. Resten af bestilt, det kommer på mandag. Så jeg gør, hvad jeg kan, og så ellers ikke tilbage med brændstofsystemet og gå i gang med det. Men lad os bare få lavet. Bum. Så er vi startet på kablet i hvert fald. Lav lidt af det. Så skal vi jo så bare have lavet resten, men det må lige vente lidt. Som vi så blev der lavet lidt arbejde med forgårdfangeren. Vi prøver bare at varme den lidt og presse ned på plads, så den klemmer sådan lidt på. Og jeg har også i off-camera brugt lidt tid på at stå og slive kofangeren til. Det er ikke noget, jeg vil filme, for det er noget, der tager flere timer og tedious sig selv til at gøre. Men og den mangler måske faktisk en lille smule stadigvæk. Men det er på. Forlygter er på. Lige nu er det bare lige sat op for at prøve at montere. Lygter så skal lige af igen for at skifte pære. Men ja, intercooleren er sgu også på. De gamle trykrør, så er de på som markering, eller for at mærke op med. Der kommer nogle, der bliver lavet nogle nye plader i alu. Der er lige bestilt lidt varer, så vi kan få lavet det. Jeg har lavet nye beslag til intercooleren i bunden. Som I kan se her. De her. Fordi der er simpelthen ikke noget til at holde intercooleren i bunden, den sidder kun fast i toppen. Så det har jeg lavet om. Det er meget rart, den er holdt flere steder. Så nu sidder den meget godt fast. Og så toppen, den er mere, både holder noget vægt, men den også får styre. Og selvfølgelig forlygter med en gang ny lak på. Har hjulpet utrolig meget kontra førhen. Altså det har virkelig givet dem et helt nyt frisk liv, må man sige. Der er selvfølgelig stadig lidt hazing på indersiden. Jeg kan ikke komme ind og fjerne. Men der skiller meget. Men det har virkelig hjulpet på dem.
Så det er jo perfekt for det arbejde, det har taget. Og jeg vil sige, jeg er helt vildt med den forfanger der. Det ser simpelthen så godt ud. Ja. Og der er også blevet lavet lidt rør, lidt ting og sager, lidt slanger. Jeg er faktisk mere eller mindre. Jeg er blevet færdig med brændstofsystemet. Kan jeg lige have en lygte, så jeg kan vise jer. Igen, jeg ser lidt af, at man går og laver nogle slanger og sådan noget forskelligt, men igen, meget tedious, så jeg har valgt at ikke filme det hele, så jeg hellere filme reveal. Så der har vi her. Der har vi simpelthen den dejlige Nuke Performance brændstofsregulator sammen med deres fittings. Så der har vi simpelthen en fitting, der går derom bagfra og ned til regulatoren. Går en slange der, og så går der en slange ned til længere nede, og så som I kan se ned i bunden, der har vi filtersæderne, som så også har en fitting ned til hardline. Der er ikke noget holder på filteret nu, fordi jeg har en kammerat, der går forbi, og så skal vi prøve at 3D-printe en holder. For jeg kunne ikke finde noget, jeg kunne lide. Så det skal vi have. Men der er der faktisk klar til at kunne få noget brændstoftryk på sig, og se om det hele er tæt. Vi kunne så finde. Jeg har lidt mistanke om en ting, der måske går lidt ud tæt, men vi må se. Oliefilter er monteret, og så med det beslag, jeg har lavet der. Den ene oliefilterslange er lavet, eller hvad skal jeg sige, olieslange er lavet. Jeg fik ødelagt den 180'er. Da jeg skulle lave den selvfølgelig, så der venter jeg lige på en ny fitting. Så jeg kan lave de sidste til oliekøleren, slangerne, færdig. Og jeg manglede så, og det var jo som at sige heldig uheld, for jeg manglede så faktisk den 45 graders fitting, så den fik jeg bestilt også. Så det skulle gerne komme i morgen, så jeg kan lave det færdigt. Oliekøleren monteret, intercooler monteret, så bare lavet trykrør. Så det er snart tid at sætte køleren på. Så begynder også at lige noget. Jeg kan sætte kileremmen på. Når jeg har lavet olieslang færdig, så kan jeg sætte generatoren på, så kan jeg sætte generatorremmen på. Så venter jeg på, at servoremmen kommer. Det meste af ledningsnettet er hugget op. Jeg skal til at sætte udstødninger på plads og lave det færdigt. Kardanger på. Begynder at være tæt på første opstart. Forhåbentlig helt længe. Det bliver så nok i næste video. Spørgsmålet var, om vi lige skulle prøve at se, om vi kan køre noget brændstoftryk på, inden vi lukker den her video. Så vi lige prøve at sætte strøm til den, og så se, om det virker. Så er det tid til at teste, om vi har noget brændstoftryk på den. Hvad siger den? Det lyder umiddelbart rigtigt nok. Der er noget nede, der drypper. Ja, den er lige blevet kørt. Det er så svært for jer at se selvfølgelig, og min lampe er helt helvede. Men det ser ikke sådan ud. Men det jeg tænker, der er, at vi gør lige nu, det er, at vi går lige i styringen. Vi har computeren her. Og så går vi op i Tools. Og så går vi i Test Outputs. Og så beder vi om at køre pumpen. Ja, det skal så. Ja, det. Der. Jeg skal få til at køre den meget, hvor meget kan jeg få til at køre? – 500 max. Så vil jeg lige køre lidt, som vi hørte. Hvad siger vi? Ser umiddelbart tørt ud. Hvor har vi lygten? Den har vi der. Lad os gå på opdagelse.
Perfekt. Ja, don't mind det her mærkelige kabel. Det var bare lige for at give den hurtige stel på blokken. Det skal jeg lige have lavet om. Men det ser da tæt ud. Der. Og det ser da også tæt op ud ved den næste der. Så det er jo rigtig behageligt. Det begynder at blive godt det her. Så nu er det... Ja. Så kan vi jo lige teste dyserne. Måske. Og se om jeg har fundet ud af, om jeg kunne lave det rigtigt. Eller om jeg skal lave noget op. Krydser fingre. Så kan vi sige her igen. I test output. Så kan vi sige injector 1. Lad os sætte den der ned. Der var noget der sagde lyde. 2. Den siger også lyde. Så jeg lige følge med her. Den siger også lyde. Så spørgsmålet er 4. Det siger sgu også lyde. Jeg kan ikke lige huske, hvad etteren kører på. Det er svagt at høre. Nå. De virker da det mindste også. Så er vi så langt, så godt. Så vi har brændstoftryk. Check. Det skal selvfølgelig justeres, men når vi får den startet op. Vi har dyseaktivering. Check. Nu var jeg lidt alene, så jeg kan ikke rigtig tjekke, om det er en til en, men jeg kunne i hvert fald høre det, når jeg aktiverer, når jeg aktiverer dyse 1. Så tager vi en tænding af her. Jeg kunne svagt høre spolerne. Det kan være, at jeg lige skal have hjælp til at teste dem. Så skal vi jo faktisk bare have olie på. Og en bredbåndssond i. Så er vi klar til opstart. Vi kan ikke lige prøve olie på, før vi har slangerne. De kommer her en af dagene. De kommer faktisk en meget længe. De er højst sandsynligt dukket op, når den her video er ude. Men jo, og en sidste ting. Jeg har lavet et nyt varmeskjold herovre til. Det synes jeg faktisk nu selv blev meget godt. Så selv skal sige det. Det gamle var fuldstændig færdigt. Så det bliver godt, tænker jeg. Der er selvfølgelig noget busensorter, der også lige skal plommes, og der skal have lavet slanger og sådan noget. Men det burde også være forholdsvis lige til, når vi begynder at lave trykrør. Men jeg vil faktisk gøre det, at for den her video, tænker jeg, det var det. Målet var, at vi fik lavet brændstofslanger. Vi fik det hugget hele op. Vi fik brændstofsystemet testet. Det er tæt. Vi har lavet lidt olieslanger. Vi har lavet lidt andre småting. Kardanger er muligt at på. Så det næste, tænker jeg, det er trykrør. Udstødning på. Sidste olieslange. Olie på. Og få olietryk på. Og noget køler og ting og sager. Og det tænker jeg simpelthen tager i næste video. Og vi skal også kigge på at tegne noget 3D-print. Lave noget tegning over nogle 3D-print, jeg vil have lavet. Og det kan være, at jeg lige spørger ham, Peter, der skal hjælpe med det. Ham har I set før i småklip, for han havde med, når vi var i Holedrift. Han går forbi. Og så skal vi rulle lidt med det. Så der tænker jeg at smide den her kamera for lidt også. Jeg håber på, at jeg ikke har noget mod det. Så det skal vi sgu også rulle lidt med i næste video, tænker jeg. Så derfor nørder vi endnu mere. Men jeg håber, I kan lide det her, hvor vi roder lidt mere, i stedet for at vi viser her mod mærkeligt. Det er sådan lidt mere nørderi. Og jeg håber, I synes om det. Så jeg tænker, det var det for den her video. Så ses i næste. Hej.